Mamma Mia. Lovers død, evig frelse til alle, der når frem til Jerusalem. Benedictio Dei. Yeah.
Ja, hyld ham, du udgår. Hyld ham. Tak. Håber, de har haft en god rejse. Det kan I tro! Vi er glade for, at de har haft en god rejse. Vores gode kong Erik, han har besluttet, at du skal belønnes for din enorme indsats for Nysted og omegn. Du skal ikke bare gøre os til ridder af Nysted. Du bliver også baron af Brejninge. Jarl af Vantore. Yeah! Og hertug af Øster Uslev. Yeah! Og alle titler er selvfølgelig forbundet med skattepligt. Sværet. Og i Tyskland, der giver de ridderslaget sådan her. Og det gør vi ikke her. Modtag ridderslaget, og du kan kun beholde det, hvis du kan komme op ved egen glæde. Ridder af Nysted. Rejs dig. Ja! Velsigne Dominorum, Feminerum, Amen. Ja. Så vil herr Genberg sige et par ord. Tak! Tusinde tak, ædle Nystedborgere! Jeg kommer fra en anden stor købstad, København. Hvor der er strøm og internet og rindende vand. Og jeg siger til jer Nysted, disse dejlige luksusgoder vil også komme til jeres by engang. Og I vil blive vasket mere end en gang om året. Det er mig en kæmpe ære at blive ridder, udråbt af ridder af Nysted, denne fantastiske egn, der rummer Lollands højeste punkt. Fantastiske naturgoder. En formand og næstformand, der er ikke mindre end Europas største mave. Og ikke at forglemme et sted, der rummer en så stor kulturbegivenhed som Hilmers Grill, mine damer og herrer. Det er en fantastisk ære for mig at være her i Europas centrum. Jeg forudser, at store ting vil komme til at ske her i Nysted. Store, fantastiske ting. Og jeg er utrolig glad for, at I har valgt mig til ridder af Nysted. Jeg ved, det indebærer selvfølgelig nogle skatter, men jeg regner selvfølgelig også med, at jeg kan komme en gang om året og befrugte jeres førstefødte kvinder.
stikke ild til et par øltønder og ride ud af byen, kampklædt og beredt som intet før. Jeg ærer jer, nystadsborgere. Jeg forudser en stor fest i aften, og skulle der være nogle ungmøger, der ønsker at lade sig befrugte, så ordner vi det lige her umiddelbart herover. Lige bagefter. Jeg saluter jer. Jeg er vanvittigt stolt, og som mit motto jo er, husk, latter er den bedste medicin. Medmindre man er sukkersyg, så kommer insulin selvfølgelig lige foran. Ærede nystedborgere, det her er mig en fantastisk ære. Lad middelalderen atter runge gennem Nysted. Lad inkvisitionen skydes ud i fremtiden. Forplant jer, gør jer mangfoldige. Høst jeres roer. Elsk jeres kvæg. Nå nej, det er buber. Undskyld. Elsk hinanden. Tusind tak for den store ære, mine damer og herrer. Det er mig en stor ære. Lad festerne begynde. Tusind tak, adelig jurist med sjov hat. Og jeres adelsbrev. Adelsbrevet. Det kan købes i kopi. Sådan. Tusind tak. Og dem broder tok, jeg ærer også dem med deres Amin Jensen-agtige figur. Jeg takker også. Må jeg bede om den knogle der? Ja, værsgo. Så fik den lukket munden på ham. Ja, mine damer og herrer, så er vi lige. Vi er en del, der er på vej ud herfra. Og vi fakter, hvis jeg ikke har mod, så vi er sikre på, at vi kommer helt ud. Og så vil jeg høre, så vi er en gang i øjeblikket.